alle sammen. Nu vil vi så lave sådan en video med, hvordan man laver hjemmelavet slåsejs. Det er sådan lidt... Vi har set den på Facebook. Så. Og det første, man gør, det er, at man tager... vi har for eksempel taget Fanta Exotic, som er i den her drikkedunk, ikke? Og så, så har vi så taget det og puttet det sådan i fryseren i 3 timer. Og så skal man ryste det. Og så bliver det til sådan noget slåsejs. Og det var rigtig, rigtig smart, tror jeg. Men vi tror ikke sådan helt, at det sådan går, fordi at vi har, altså det var meningen, at man skulle gøre det sådan en colaflaske eller sådan eller. Men altså, Så, vi har altså gjort det en men nu prøver vi det. Ja, okay. Man kan lige se hernede i, det er ikke helt gået som planen, men ja, vi prøver. Okay. Den her, vi skal lige bruge en gaffel. Ja. Sjovt nok. Er det faktisk blevet? Hvad er det? Se. Det skulle da blive til sådan noget. Ej, ja. Hvor er vi gode. Vores plan. Den blev bestået. Vi skal bare lige slå lidt. Okay. Can't you see it? Det er egentlig sådan. Jeg skulle det. Ej, fuck. Jeg håber fandme, jeg vil vinde kameraet. Og jeg har næsten taget det helt. Nej, det har jeg ikke. Se, kan I se det der? Folkens. Fuck, det er lækkert. Jose, hvorfor hælder du ikke bare? Fordi det ikke kan komme ud. Ej, fuck, det ser lækkert ud. Og det er slåsejs, så gå hjem og prøve det. Undskyld ventetiden. Det tager sådan lige lidt tid. Men det er ret nemt. De skal bare sådan... Men det er ret nemt. De skal bare sådan... Altså, bare på det... Altså, vi har gjort det en drikdunk, og det ser ud til at være fint nok. Men I skal bare sådan på dele en eller anden flaske. Og så bare... Tag lidt fra mig. Og så... hvad siger jeg? Insta. Ja. Måske tælle det. Ups! Nå. Og så putter I den i 3 timer. Altså, altså der stod, man skulle gøre det i 3 timer og 15 minutter, men det gider vi ikke. Vi har bare gjort det i 3 timer. Og det ser slåsejs-agtigt ud. Så, altså, det er nemt nok faktisk. Så. Det er smart, fordi så skal man ikke gå ud og bruge penge på det. Det kan bruge alle slags cola, hvad det nu hedder. Det I godt kan lide, altså. Det er godt kan lide. Vi har taget Fanta Exotic, og så cola. har vi også taget cola. Men den skal vi lige bruge Men til det skal Insta. Så. Nu tog vi bare lige den lækreste. Ja, tror vi. Just, hvad fanden? Men det kan kraftedeme komme ud. Ej, undskyld mit sprog. Fortæl det om Insta nu. Nå ja, altså vores navn. Nå jo, ja, og på den anden video, der havde vi også fortalt, hvad vi hedder på Insta og Snapchat. Jose, hun hedder, altså på Snapchat, der hedder Jose 1, 2, 3, ikke også? Jo, og på Snapchat, så hedder jeg Jule 112. Men vi skriver lige hernede. Jeg skal så have cola oven i den. Ja, for sagen. Og på, ja, eller vi tager bare et billede. Og på Instagram, der hedder Jose Vestergaard. Ja, Bare i et. Og jeg hedder Jule Markholm. Så Julie Markholm. Ja, vi ser lige, og vi skriver det hernede. Så. Og det her, det er så cola. Der går nok lige lidt meget vand. Og lige meget. Ej, shit, du var ned i mit arm. Nå, okay. Ej, undskyld ventetid, men det er fordi, vi skal lige... Jose, hun er sådan lidt... Ej, nu tager vi sgu gaflen med i. Ej, undskyld. Ej, det er gået helt smadrekuk. Jose, bare hælde. Kan man ikke bare hælde det? Nej, det er fordi, prøv at se, det så fast. Det kan vi ikke bare hælde det der. Og faktisk så lækker ved det der. Prøv at vise den der. Hvad for en? Den gode af dem. Den gode af dem. Hvad fanden? Vis den dog. Ja, men det kan jeg sgu da også. Ikke Men vise prøv det. det. Det ser virkelig lækkert ud. Det her det er første gang, vi har gjort det. Okay, smag. Fuck dig i meget. Jeg skal lige smage det her. Fuck, det smager godt. Det smager ligesom slåsejs. Prøv det. Helt seriøst, prøv det. Det er virkelig, virkelig sjovt, men altså...
Ja. Det går nok lidt lang tid, man skal vente, men... Ja. Og Julie, hun skal sove med mig, nat. Det bliver så fucking hyggeligt. Jeg lige på for gammel i hovedet. Nej. Men vi ville ønske, at Sille hun var med til det. Ja, hun tog godt nok lige hjem. Hun skulle vist hjem. Ja. Det var lidt noget. Men nu kan du i hvert fald se, hvordan det så ud. Og Sille, vi kan bare prøve det en eller anden dag. Godt, Sille. Ups. Det der tager jeg. Giv det til kameraet. Okay. Nej. Og det smelter ikke hurtigt. Ja. Nej. Stå der så. Er du snart færdig? Ja, men det tager fandme lang tid. Der er sådan mere rødt i den der, og der er mere cola i den. Ja. Der er mere lort i den ene. Det er næste sådan. Hvad? Hvad fanden da? Det skal man aldrig have sagt i sin video her, hvis man vil være blogger. Nå, nej. Ej, men jeg håber i hvert fald, at der er mange, der vil synes godt om vores blog. Og abonnere os, eller hvad det nu hedder herinde på YouTube. Så. Men ja, nu kan I lige se, hvordan det kommer til at se ud. Josef bliver nu færdig. Vi prøver. Yay! Altså bare lige putte bare lige putte noget af det andet deri. Bare lige helt det sidste. Sådan. Okay, så stiller vi det lige herovre. Nej. Med vingrøderne her. Ej, ups! Ej, Josef. Okay. Okay, sådan her kommer det til at se ud. Hvad laver I, piger? Slåsejs. Og mor, du skal ikke blive tale. I rydder op, hvad gør? Hold nu an, mor. Ups, så lækkert, men vi ses, hej. Hej, hej.